Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Husk at Lettia. Jeg er lige nu herude ved min islænder sammen med Josefine. Nu kommer din søde dreng. Kommer like mere. Lettia, han er lidt bange for kamera. Ja. Men yes. Josefine, hun skal på ridelejr sammen med like mere. Jeg skal også med på Lettia. To virkelig søde valakker. Ja, som er islænder. De har været forfejringsfri, de må dog ikke få græs. Men det handler jo ikke om græs. Den plejer at den spiser alting, den her, så jeg er bange for, at den spiser min telefon. Tak. Men han er en meget fræk hest. Vi har været ude og træk dem over bomben. Så ja, vi tænker bare lige at tæt på at løbe mig ned. Ja, vi tænker bare lige, at vi vil vise lidt rundt her på stedet, for jeg er her i stedet for islænderne er nogle private slætlænderne er nogle private årsager. Ja. Så ja, nu er vi her i stedet for. Så yes. Imens Josefine er i gang med at blive spist, så tænker jeg bare, at vi vil vise jer lidt rundt her på stedet. Så lad os se bare komme i gang. Her har vi Lettia, og her har vi Lettia. Hej. Sådan. Nu, de kan godt blive bange for den der store firkant. Men så står de bare sådan. Ja, jeg er så søde. Så hvis han der ser lidt sød, så er det bare lige, fordi han ikke er helt vildt glad for kamera. Du er lidt ligeglad her, du er. Skal vi gå ud på den anden side? Ja. Skal du med? Skal du med? Men vi kan bare ikke vloggen. Så yes. Vi går og følger de små. Og ham her, han er 22. Ja, 22 år. Og ham den anden, han er vist, var det ikke 15 eller 16 eller 17? Det ved jeg ikke. Men ham der Lettia, den sorte, I skal nok få meget mere info om dem. Og omkring det, når vi lige kender dem. Når vi... Wow, vildt med. Ja, her er der selve deres lystræstort, og grunden til, at der ikke er græs, så det er fordi, at de har været forfanget. Så ja, de er ikke helt sikre på, Ane og Ole, dem der ejer dem, at det er på grund af græs. Fordi de blev forfanget på samme dag og alt sådan noget. Så ja, gå lidt her. De er så søde. Og så står Eloise og Pila dernede. Men der kan vi, Louise, det er den store, og Pila, hun er den islænder. Men jeg tænkte også, at vi går ikke ind på deres folk, vel? Nu går vi ind på banen. Vi kan ikke finde på at lyve over for det. Kun hvis det private oversager, så lyve. Skal vi sadle det herop? Den har sådan en spids hale, som den har taget hul til de lille sten, altså flere gange. Så kan man stille mig ind. Jeg tænker lige hurtigt, at jeg lige lader være med at vise huset alt for meget. Af private årsager. Og det kan godt være, at stald, den kan selvfølgelig godt komme med. Fordi jeg siger. Men her, okay, ikke tager jeg lige af, vi roder lidt herinde. Det her, det er Eloises box, det der det er Pilas, det der det er Like Nias, og det her, det er Lettias. Men vi har dog lige kæpheste herinde. Har vi min, der Happy House. Og så har vi min herinde. Hun blender sig lidt ind i væggen, hvis I kan se hende. Det her er Selmas vand. Og alle hesten deler striler. Og her har vi altså hø. Og fun fact, der har lagt skal ligge oven heroppe. Fun fact, der har lagt pindsvin under. Men de stikker af. Ja, der har været unger. Men ja, altså, så yes. Og herover, fun fact, det her det dufter. Det er fordi det dufter sådan lidt af limon. Eller? Kan bare overhovedet ikke. Jamen, skal vi sætte dem op? Det kan vi godt, så vi sætter jeg bare lige op. Jeg kan ret ud af sig selv, men lige meget. Jeg har ikke lige grinet med, så det bliver sådan her. Choco står stille. Vi kan nok godt se, at det støver.
på ridebanen. Hun har hovedet. Og bare lige sorry for, at hvis det er nogle ret dårlige vinkler, det her. Jamen det er bare fordi, vi vil helst ikke vise for meget. Fordi det er jo et privat sted. Ej, der kan vi komme ind. Ja, jeg står i Louisa. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Skal vi gå ind i stallen? Stolte med. Ja. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Og så må I meget gerne smide et like, abonnere og smide en kommentar. Og ja, jeg skal nok love, at der kommer flere vlogs fra islænderne. Men ja, vi ses bare i min næste video. Hej hej!